Herlufsholms beliggenhed ved Næstved har gjort, at disse to lokaliteter har været knyttet til hinanden siden 1560. Det blev også markeret på Næstved Museum ved sommerens begyndelse med særudstillingen Sjælens Lille Have, der viser Herlufsholms unikke bogsamling. En udstilling, der kan ses året ud. Denne udstilling har igen givet inspiration til Kulturnattens museale bidrag, hvor et interesseret publikum kunne kigge indenfor og høre om 10 vilde ting, du ikke vidste om Herluf og Birgitte. En god og indlevende måde at formidle historien på, og jeg vil for egen regning tillade mig at påstå, at der ikke findes nogen tør og kedelig historie, kun uinspirerede personer. De herrer og damer. Vi skal jo fortælle om Herluf Trolle og Birgitte Gøye. Og jeg lægger ud, og jeg skal ikke lade som om jeg er Herluf Trolle, har jeg fået at vide. Så jeg fortæller om Herluf Trolle. Herluf Trolle og hans slægt, de havde haft deres våben på den tid, hvor Herluf Trolle han levede, det havde de haft ca. 200 år. Og myten omkring det her våben her, det går jo, eller deres slægtsvåben med trolden på, det går på, at herremanden på ed, han var på vej til kirke julenat. Og på vejen, der mødte han så en kvinde, som havde et drikkebæger i hånden. Og som bød ham at drikke af det. Og han tænkte, nej, det kan jo altså ikke være sandt. En kvinde her, og så ovenikøbet trollehøjen, det måtte være en heks. Så han tog simpelthen resolut sit svær. Brug sværet. Hæv det frem. Og hakket hovedet af den stakkels kvinde. Han havde dog sikret sig, kan man sige, at hun nok ikke var helt ægte, fordi han havde taget det her bæger her, og der havde han taget det her, der var i den, og det havde han hældt over nakken på sig, og det var ravne på hestens hale, og den sved faktisk halen på den, så det var noget farligt noget, der var i den, det var han sikker på. Nå, han hakket hovedet af hende, og så tog han ellers i kirke. Da han så kom tilbage igen, så lå der ikke en død ung kvinde, der lå simpelthen en trold uden hoved på. Og siden da, så har de haft denne her sådan, trold som våbenskjold. Herluf Trolle, han var en meget from mand. Han var også meget, hvad skal man sige, vidende om sit ansvar. Han bar ikke sine kæder for sjov. Han sørgede for sine folk, var meget omhyggelig med, at alle havde det godt. Og Birgitte Gøye og Herluf Trolle, de levede et rigtig godt liv sammen, og de var rigtig glade for hinanden. De havde mødt hinanden på hoffet. Og hvis man kigger på Herluf Trolle her, så kan man jo se, han ser lidt alvorlig ud. Men i virkeligheden, så var Herluf Trolle og Birgitte Gøye, de gik og hyggede sig rigtig meget med hinanden. Og jeg er også sikker på, at de morede sig med at drille hinanden lidt, fordi hvis man kigger på Herluf Trolles svær, for eksempel. Det fik han af Birgitte Gøye i gave, dengang de blev gift. Og på sværskæftet og adskillige steder rundt omkring, der ser man ikke en trold, men en narhat eller en nar med sin hat på. Jeg er ikke sikker på, hvordan de er kommet ind på det her med naren, men jeg er ret sikker på, at det er nok er sket sådan, at Birgitte Gøye første gang, hun så Herluf Trolles våbenskjold, der så hun den her sådan, trold her, og den har noget der heroppe, der hedder rævesaks, de sidder rundt omkring. Og jeg tror, at Birgitte, hun har stået og kigget på den, og så spurgt Herluf Trolle, hvorfor har du dog sådan en narhat på oven på de våbenskjold? Men det har de sådan gået og drillet hinanden lidt med. I sin breve, og det er en anden ting omkring Herluf Trolle, som ligesom beviser, at han faktisk havde lune. Herluf Trolle, han skrev mange breve, og han skrev hjem til Birgitte. Og i en af dem, der skriver han om, nu skal jeg læse op, så jeg ikke glemmer teksten her. Han skrev til sin ven Mogens Gyldenstierne, at der desværre ikke var noget bytte fra de svenske skibe, efter et søslag, han havde været med i. Men han sendte dog en gave med til Mogens' hustru, Anne Sparre. Og hvad var det så, han sendte til hende? Jo, det var som en hvid rotte.
han sendte hjem til Anne Sparre, fordi han mente jo så, at en hvid rotte, den måtte være mere hellig end andre rotter. Senere så fortryder han dog lidt, fordi en af pigerne, som er som ægteparrets børn, som hed Hilleborg, hun var faktisk i pleje om hos Birgitte Gøye og Herluf Trolle. Og han fortrød lidt, at han ikke havde sendt hende den hvide rotte, fordi han ville jo gerne lige have drillet Birgitte lidt også. Og hvad hun så havde sagt til det, det ved vi ikke. Men Herluf, han havde glemt i øjet. Og ved hans død, så trøstede Birgitte sig trods alt med, at han nu boede blandt stjernerne. Så nu var min afdeling i færden. Nu må I gerne vandre videre rundt omkring der, så møder I Birgitte Gøye på den anden side. Jeg vil sige, du holder dig godt. Tak. Ja. Ja, ja. Ja, tak for nu. Du må gerne trække så langt som muligt den her vej. Birgitte Gøye talte ikke med engelsk accent som jeg, og vi kender ikke noget til, om hun brugte briller. Så de hører ikke til de blandt de vilde ting, I ikke vidste om hende. Birgitte havde en sofistikeret smag og sans for iscenesættelse. Lige fra det tøj, hun var iklædt, til deres gravmonumenter i Herlufsholm Kirke, lå en meget bevidst handling fra hendes side. Herluf Trolle og Birgitte Gøyes portrætter blev malet i 1551. Og kontrafejerne er blandt de tidligste danske ikke-kongelige portrætter. Hun var 39, han var 36, og de havde været gift i 6 år. Parret var i høj grad bevidst om, at de tilhørte højadelen, og de klædte sig fornemt og stiligt passende til deres status. Moden i Danmark fulgte moden i Tyskland. Kjolen, jeg er iført, Birgittes kjole, ville have virket meget fremmedartet, hvis den for eksempel var blevet brugt i England. Parret må have været meget tilfreds med portrættene og mente, at kunstneren havde ramt deres udseende godt. For de fik deres kontrafejer vævet som gobeliner i Flandern. Disse tekstiler blev monteret på hønder. Og siden man ikke rigtig kan forestille sig, at de ligesom har sat sig på disse, må vi jo nok forestille os lidt alle det her, altså som en slags pyntepuder. Dragten, jeg har udstillet, er samme type dragt, som Birgitte blev malet i cirka 10 år senere. Og læg mærke til, at hovedtøjet har ændret sig markant. Nu bæres en såkaldt perlehue, som nu blev adelskvindens statustegn. Det er ikke meget, man ser til den gifte frues hår, men man aner, at Birgittes var rødbrunt. På et tidspunkt efterlyste en veninde hos Birgitte en opskrift på et middel, der gjorde, at håret voksede stærkt og forblev skønt. Så måske var der gemt under hovedbeklædningen et praktisk skinnende flot hår. Birgittes tøj var lavet af de fineste stoffer, og de fulgte de sidste modeluner. Fra en inventarliste lavet kort efter Herlufs død i 1565, ses, at hendes dragte gerne var lavet i silkefløjl og brokade og det fineste, bedste engelsk uld, og flere af dragterne var foret med pels.
alt overvejende var de sorte. Og dog ved vi, at hun havde et par røde fløjlsstrømpe. Så tænk lige at få et glimt af dem under et løftet skørt. Skrædderne syede dragtene, mens undertøjet, det vil sige sækken og skjorten, af hørlaget blev syet af kvinderne, også blandt de fineste familier i landet. Birgitte har tilbragt mange gode timer sammen med de unge adelspiger med sygtøj i hånden, mens hun har lært fra sig. Også med at brodere deres våbenskjold og monogrammer i stakkevis af husholdningens tekstiler. Helt enestående er et papirs prikkemønster, som hun har brugt. På det tredje herned portræt står Birgitte som enke. Det var en stor sorg for hende at miste sin hjertekære husbond Herluf. Men man skal ikke tage fejl af billedet. Hun trak sig ikke tilbage som nonne. Hun er i enkedragt, som er mere sober i udtrykket, men fuldt ud lige så fornem som dragtene, hun tidligere havde brugt. Perlehuen er lagt væk, og over den hvide underhue, der har hun så den hvide hovedlin lavet af det fineste af fin lærred. Så fint og gennemsigtigt. Portrættet blev malet kort før hendes død, eller måske postumt. Birgitte havde om nogen forstået vigtigheden af at sørge for holdbare minde for eftertiden. Det fantastisk smukke gravmonument, som Birgitte bestilte til sin mand og sig selv, som står bag alteret i Herlufsholm Kirke, var en konge værdigt. Bogstaveligt talt. Da andre fra adelen ville bestille tilsvarende, endte med, at Frederik den anden i 1576 udstedte et generelt forbud mod disse. For hvordan skulle kongens eget så være for at kunne overstråle gravminde som det prægtige til Herluf Trolle og Birgitte Gøye? Og I skal videre den vej til Sibylle Gyllenstjerne. Der sker mange ting. Kom indenfor. Velkommen til. I må godt tage stole dernede fra og sætte jer, hvis I vil have lidt at sidde på. Hej. Og du har taget en bjørn med. Den har vi vundet. Hej, hvor har I vundet? Han har simpelthen ramt 3 ud af 3. Jamen, det er jo utroligt, hvad man kan opleve. Ja, velkommen til min historie. Jeg fortæller den, som Sibylle Gyllenstjerne kunne have fortalt den. Sibylle Gyllenstjerne var jo en del af kredsen omkring Birgitte Gøye og Herluf Trolle. Hun var en fosterdatter. Hun blev opdraget hos Birgitte og hos Herluf. Hvad var meget almindeligt dengang, at adelsbørnene blev sat i pleje. Der var jo mange af dem, så det var jo godt sådan efterhånden at få nogle af dem afsted. Og så var der heldigvis et godt adelsnetværk, der kunne tage sig af dem. Sibylle Gyllenstjerne er hos Birgitte i faktisk i hele sin barndom og i noget af ungdommen. Hos Birgitte, der lærte både Sibylle plus nogle andre af hendes søstre, de lærte at være fine
adelsfrøkner. De skulle jo være attroværdige. De skulle jo på ægteskabsmarkedet. Det var jo det, det handlede om. Det var, kunne man nu blive godt gift? En af de ting, som Birgitte lærte dem, det var at læse og skrive. Vi forestiller os, at der er gået en lindstrøm af breve fra Sibylle for eksempel, og til hjemmet og omvendt. Blandt andet ved vi i hvert fald, at Sibylle har skrevet, åh kære moder, jeg mangler stof til min særk. Og det var jo ikke godt ikke at have en særk. Så det var bare med, at vor mor fik sendt noget, og så måtte Sibylle i gang med nål og tråd og sy. Faktisk syede de rigtig meget, disse unge adelsfrøkner og fruer. Det var ganske, ganske almindeligt, og de var ualmindeligt dygtige til det. En anden ting, som også, nævnte vi jo det med brevene, det var jo, at det betød jo rigtig meget med de her breve, fordi det blev brugt til at holde hinanden opdateret med, hvad der skete. Og det kunne jo være ganske almindelige ting, men det kunne også være sladder. Det kunne jo også være, hvem blev nu gift med hvem, eller hvem har du i kikkerten til, eller hvordan de nu har udtrykt det, til at få pigerne godt afsat. Det, der var problemet med Birgittes breve, det var, at de var næsten ulæselige. Hun havde en rædsom håndskrift, der næsten var umulig at læse. Birgitte har gemt rigtig, rigtig mange breve. Men der er ikke gemt ret mange af hendes, og min helt private påstand, det er, at når de har set, nu er der brev fra Birgitte, så har de jo dårligt kunne stave sig igennem, når de siger, inden de er kommet igennem pift, så har de jo lige hyldet det ud, fordi det skulle de i hvert fald ikke have læst mere på nu. Der var dog en ung mand, der godt kunne læse, hvad det var, hun skrev, fordi han fik nemlig en ordentlig røffel af hende. Hun skriver, på morens vegne godt nok, men hun skriver til ham, at nu må du tage dig sammen derhjemme på godset og hjælpe noget mere til, og så skal du lade være med at drikke så meget. Ja. Det var også dengang, så fik man røfler for det. Det holdt hun også øje med. Hun blev også opdateret af præsten i Herlufsholm om ganske almindelige ting. Blandt andet havde han berettet for hende, at en ung pige havde spist et friskt æble og havde følt sig meget sløj og døde faktisk af det. Og derfor så skriver han til hende, at hun skal ikke spise frisk frugt, for man bliver forgiftet af det. Ja. Man kan lære meget. Hun får også berettet om et forfærdeligt røveri. Det blev til mor, det blev til noget forfærdeligt noget, og præsten kan så heldigvis til sidst skrive i brevet, men forbryderne er fanget, og de har fået deres straf. Puha, så kunne hun sove roligt om natten igen. Det var jo meget godt. Men nu skal I høre noget, der er temmelig overraskende. Og det er, at hun var på meget venskabelig fod med to krigsfanger. To svenske krigsfanger. Vi ved jo, at Herluf Trolle var jo meget involveret i krig, og der er ingen tvivl om, at så er nogle af de der krigsfanger, de er sådan blevet fordelt lidt rundt omkring. Det har man jo hørt om før. Der er så kommet to til Birgitte og til Herluf. Den ene er en læge, og ham har Birgitte meget stor tiltro til. Han er rigtig god, hun har nogle genvordigheder, dem kan han kurere. Og nu ved jeg ikke, om han kunne mere end bare at være læge. Jeg ved det ikke. Man kan aldrig vide med sådan nogen, men i hvert fald, han er der længe.
og hun er meget glad for ham, og hun har meget tiltro til ham. Ikke bare til hans lægegerning, men også til, at han er rigtig god til horoskoper. Det var nemlig vældig, vældig, vældig almindeligt, at man fik lagt sit horoskop. Og hun beder endda om en bog fra ham. Hun får en bog af ham, og han skaffer flere, og han tilbyder at komme med ud på Herlufsholm og undervise i, hvordan man lægger horoskoper. Så det er han. En anden, som hun også var på utrolig venskabelig fod med, var en krigsfange, der hed Høgenskjell Bjelke. Jeg har set et billede af ham. Han var altså faktisk en flot fyr. Så ja. Det var jo dejligt med, en, med sådan en der også. De blev i hvert fald så gode venner, så han forærede hende en bog, og den bog kan man faktisk se i samlingen, som vi har hernede på museet. Da hun får bogen, gør hun noget højst besynderligt. Hun skriver nemlig i bogen på en tom side med tre forskellige farver blæk. Rød, blå og grøn. Fuldstændig som om det er, altså i papegøje, farverne. Og hvorfor gør hun nu mod det? Tja, det kan måske hænge sammen med en episode, der finder sted nogle år efter, da nu lægen endelig tager afsted. For den anden krigsfanger, han er for længst taget afsted. Men da lægen så tager afsted, så har han en gave med til Høgenskjell Bjelke. Tre papegøjefjer. Pudsigt. Hvad kunne nu det hænge sammen med? Var det fordi, at hun havde en papegøje, der havde tabt nogle fjer, og så tænkte hun ud med dem, ikke? Så kan han få dem. Sådan har det nok ikke været. Men det kunne måske også hænge noget sammen med hendes navn, Birgitte Gøje. Vi ved det ikke, men man kunne måske også forestille sig, at de der farver har betydet noget. Har de haft et eller andet? Altså, det er jo altid spændende at tænke lidt efter, hvad der dog kunne være sket, og hvad de dog havde haft sammen. Men i hvert fald, de er venner i lang tid. Og ikke bare er de gode venner, men hun låner sandelig både den ene og den anden af krigsfangerne penge. Ja, ja. Sådan foregik det der. Ja, hvad ligner det? Ja. Nu med hensyn til brevene, der ved vi jo, at i sådan nogle breve dengang, der stod jo altid en hel masse sådan store, fine ord, og den har, det har noget af det har jo næsten været ulæseligt for os. Men der er ingen tvivl om, at hvis man kommer bag om det, så vil man læse sig frem til, at hun har været meget afholdt. Jeg rigtig godt kunne lide Birgitte. Blandt andet Sibylle, gylden stjerne. Og hun har været gode veninder. Og den første, som Birgitte har skrevet til, har højst sandsynligt også været Sibylle, da hun bliver, da hun ikke kan bo på det gods, hun bor. Da hun ikke kan bo der længere, så skriver hun til Sibylle, klager sin nød, og Sibylle skriver omgående tilbage. Du kommer selvfølgelig til Næstved. Jeg har Sortebrødregården til dig. Og der skal I høre mere nede hos Magdalene Fadeburs kone. Hun er nemlig en af dem, der har været med på Sortebrødregården. Så nu slutter Sibylle sin fortælling. Ja, kom og sæt jer behageligt. Ja, det gør vi. Det er godt. Ja, Guds fred og god aften, gode folk. Jeg hedder Magdalene Fadeburs kvinde, og jeg har i en række år tjent min gode frue, Birgitte Gøje. Jeg var hos hende i København, jeg var hos hende i Næstved, jeg var hos hende i Jylland på godset Åkær. Da hun til sidst ikke kunne være der mere, at det var krongods, tilhørte lenet, og en anden skulle bo der, så kom hun hertil. Til Næstved, til Sortebrødregård, det gamle kloster, som nu var sat i stand til hende. Og jeg havde opsynet med køkkenet og med alle hendes indbo, og det skulle jeg holde regnskab med. Og det kunne jeg, fordi fru Birgitte havde været så god og kærlig, at hun havde lært mig at læse og skrive.
Det er jeg hende dybt taknemmelig for, for det var der meget få på min tid, der kunne af min stand. Fru Birgitte, ja, hun fik nu kun 2 år på Sortebrødre. Hun havde jo for 9 år siden, havde hun mistet Herluf Trolle. Det var en stor sorg for hende. De to, de trak nærmest vejret igennem hinanden, kunne man sige. Men hun blev ikke knækket. Det var hun for stærk til. Det var en sorg, men hun fortsatte sit liv. Hun tog så alle de her børn, hun havde i opfostring, adelsbørn og også nogle få borgerlige børn, som hun tog så kærligt af. Hun elskede livet. Når man ser billeder af hende, så kan man forestille sig, at hun var en lille smule strandtande. Det var hun ikke. Bestemt ikke. Hun var et åbent og et kærligt og et stærkt menneske, nøjagtigt som Herluf Trolle havde været det. Hun elskede for eksempel god mad. Der var altid god mad, og der var også penge til det. Og det var jo noget med, at de forskellige adelsslægter, de udvekslede jo, hvad de havde. At det var så noget med laks, og det var østers, og det var vildt fra godserne. Og hun fik krydderier fra en speciel købmand oppe i Helsingør, som importerede det. Så der var ingen smalle steder, bestemt ikke. Men det bedste var, at det var trygt og et godt sted at leve. Det var trygt og godt for børnene, der blev opfostret. Det var trygt og godt for os, der var i hendes tjeneste. Hun elskede også god vin. Hun var lidt svagelig indimellem, og hendes gode ven, Peder Oxe på Gisselfeldt, han sørgede for, at hun fik en speciel god græsk vin, som hun holdt så meget af, som var stærk og sød, og den elskede hun. Og finere og den slags sendte han også til hende. Hun havde lært at brygge akvavit, brændevin, og at hun havde sit eget brænderi i Sortebrødre. Ja, det havde hun faktisk. Og tilsatte det forskellige essenser, og det smagte godt. Jeg husker det så ganske tydeligt. Og jeg husker også, at fru Birgitte, hun drillede Peder Oxe, Oxen, som vi kaldte ham, og sagde, ja, nu må du huske, Peder, at det er mest beregnet til medicin. Ha, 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 ja, Birgitte, sagde Oxen. Men man kan også drikke sig en ærlig ros i det. Det gjorde han temmelig tit. Ja, Oxen var nu god nok. Men desværre, kun 2 år havde fru Birgitte i Sortebrødre, så døde hun stille og fredelig en aften, omgivet af sine gode venner. Jeg husker tydeligt, at jeg var med til at svøbe hende i hendes bedste laner. Vi lagde en pude under hendes hoved, som var stoppet med humle. Den duft kunne hun godt lide, og det havde hun i sin hovedpuder. Så blev hun, det var om sommeren, så hun blev lagt i en blykiste, I kan nok regne ud hvorfor, og den blev løjet til og sat ned i en trækiste. Og 7 uger efter hun var død, der gik altid lang tid, for der skulle altid være en masse ceremonier, så blev hun gravsat ved siden af Herluf i kirken i Herlufholm, nede i krypten. Der hvilede de fredeligt og roligt i mange år, men tæt op mod jertid, i 1884, skulle kirken sættes i stand, der skulle restaureres. Og ved et uheld, så var der en mur, der fik slået hul ind til krypten. Og der ser han, der stod kisterne jo. Det vil sige, Birgittes kiste var sunket fuldstændig sammen, og hendes skelet var faldet ned på jorden. Men han fandt så Herluf Trolles svær, og han styrtede sig op til ledelsen og sagde sådan og sådan, at han var kommet til det her, og Så blev det hele restaureret, og der blev lavet 2 nye kister til Herluf og Birgitte, nøjagtigt som dem, de oprindeligt havde ligget i. Og så blev krypten lukket til igen. Så nu hviler deres kroppe der, stille og fredeligt til evig tid, og deres sjæle er evigt forenet op mellem stjernerne, tror jeg. Det var min historie. Det er så forgængeren for stiftelsen dernede? Ja, det er det. Og der er ikke noget tilbage af den, vel? Nej, det er der ikke. Oprindeligt var det jo Sortebrødre Dominikanerkloster. Ja. Og den bygning, der ligger dernede nu, og den er fra 1820'erne. Den har Dagsgård Samsø lavet. Ja, og det var
den Rosenfeldtske stiftelse. Ja, ja. Ja. Så der, men der er intet, desværre intet tilbage. Men der er lavet en stensætning, så man kan se, hvor stort klostret har været. Men der er ikke noget tilbage af det, desværre.